vi skal se båddistriktet. An end of an era. Det er det faktisk. Ja. Mm. Ja. Det her det bliver det sidste afsnit båddistriktet i den her omgang. Ja. Og så vender vi tilbage igen i efteråret, når vi lige er sådan... Vi har mega travle perioder nu, og vi har sommerferie, og vi skal læse, og vi skal lave alt muligt. Og derfor har vi sådan besluttet, at når vi er tilbage igen til normal hverdag i efteråret, så vender vi tilbage med båddistriktet. Så det bliver bare lige sådan en bonusafsnit til alle de andre afsnit. Ja, vent lige lidt. Det Ja. Og så vender vi tilbage igen i efteråret. Når vi... Christoffer? Ja? Kom lige. Kom op. Hold kæft, en god kop kaffe. Kaffe? Ja. Ej, du har lavet en sky. Ej, hvor er du blevet god til at lave de her skyer. Du ser mig en sky. Ja, flot sky. Ej, hvor er det godt. Det er bare fordi, det er ikke efterår, vel? Nej, det er marts. Pis. Det er bare... Prøv lige at høre det her. Og så vender vi tilbage igen i efteråret, når vi lige er sådan... Skal vi gøre... Har du planer nu, eller? Nej, skal vi ikke bare... nej. Altså, jeg skulle til at drikke kaffe, men... Men skal vi ikke... Jeg tror, vi er nødt til at lave noget, fordi det, altså... Der er gået alt for lang tid. Det duer ikke. Ja, skal vi ikke... Jeg tror, skal vi gøre... Det er lidt kedeligt her. Skal vi... Hvis vi nu flytter stolen eller et eller andet. Ja, vi skal have skoreol. Ja, det gør vi godt. Det skal gå lidt hurtigt, ikke også? Fordi vi er faktisk lidt bagud. Vi er faktisk et par måneder bagud. Det er ikke så godt. Nå ja, jeg er næsten et halvt år. Så jeg tænkte, skal vi ikke sætte... Hvis nu vi sætter os herhen nok, eller hvad? Ja. Eller hvad? Er det meget godt, Torben? Ja, det er en god idé. Sådan her-agtigt eller sådan noget? Ja. Ja. Ej, jeg bliver fisker, det er godt. Ja. Kan den være lidt mere skår over nu? Nej, det er også fint. Men et kaffebord. Jeg henter et bord. Yes. Hvor er det dumt, at du klippede det, men altså, ja. Ja. Det er også fint. Det. Det er også lidt hyggeligt, fordi der er jo sket så meget, ikke? Ja. Der er det. Det er sådan rigtig kalenderlysagtigt, at du skulle til at tænde den. Ja, men vi skal det tænde, ikke? Jo, det skal vi. Ej, altså, tak for det hyggelige, hva'? Ja. Men det er også... Nå, jamen så skal vi skåle, det plejer vi godt, gør vi ikke? Jo, det er lidt så lang tid siden. Det skal vi. Nå, men skål, og velkommen igen til båddistriktet. Sæson 2. Lidt for sent. Ja. Men skål. Nå Julie, hvad skal vi starte med? Jeg skal lige have de her strømper af. Okay, det er ikke... Jeg har altså også andre strømper inden, og det er bare fordi, jeg var ikke blevet lidt varm. Men der er jo sket lidt, ikke? Altså siden... Ja, det er der godt nok. Hvornår sluttede vi? Det gjorde vi så i sådan slutningen af maj, har det været? Ja, da vi var i sommerhuset, var den sidste video. Og så havde vi sommerferie. Ja. Og så havde vi egentlig planlagt at komme tilbage her til efteråret. Det gjorde vi ikke. Og det gjorde vi ikke. Det er også lidt underligt for mig at spørge, hvad skete siden sidst, fordi vi kender jo hinanden. Ja. Men efter vi sluttede, så lavede du lidt eksamen og sådan noget, og så var det sommerferie. Hvad... Ja, i den tid der, nu skal man jo sådan lige... Måske ikke i detaljer fra 1. juli, nej. Altså... 1. juli, der... Ja. Nej. Ja. Jamen i sommerferien... Det kan jeg sgu ikke lige huske. Jeg kan ikke lige huske, hvad jeg lavede der. Jo, i slutningen af sommerferien, der var jeg i Australien. Ja. Det var 2,5 uge. Det var pissefedt. Ja. Virkelig, virkelig dejligt. Og ja, fik læst en masse, oplevet en masse, og det var bare rigtig godt. Alban er jo et sted i Alban. Ja. Og ved du hvad, jeg tænker, jeg finder lige, ikke fordi jeg ikke vil høre, hvad du siger, men jeg finder lige et ben her. Skal vi se det? Jo, jeg har godt nok lagt den her bold, men får altså et ben i stedet for. Ja. Se! Er du klar? Det smager så åndssvagt, det der. Nej, du kan godt tage den. Alban, jeg gider ikke gå ind og led. Altså, det er så dumt. Nå, hvad kom fra? Du var i Australien, og det var fedt. Ja, jeg var i Australien. Du lød langt før hunden afbrød. Ja, præcis. Jeg var i Australien, og så kom jeg jo lige da jeg kom hjem fra Australien,
Bare hans ben, han gør af. Det går over lige lidt. Det er det. Men så lige da jeg kom hjem fra Australien af, så skulle jeg begynde på min bachelor. Og der fik jeg også lige sådan et kæmpe slag bagover, fordi det var godt nok noget af mere end mundfuld, end jeg lige havde fået regnet med. Ja. Så ja, det gik meget af mit efterår med, altså det semester generelt. Jeg havde jo også fag ved siden af, og så havde det der bachelor, så jeg skulle lige finde ud af det hele, hvordan jeg kunne til at jonglere. Så ja. Nu kan jeg lige spørge dig, hvad lavede du i sommer? Slutningen af sommer? Jamen, altså jeg var jo i... jeg ved faktisk godt, hvad du lavede starten af sommer, for der passede du Alban. Hjemme hos mig i min lejlighed. Men det gjorde det, fordi at jeg først lavede familiehøjskole, som jeg plejer at gøre, og så var jeg i Thailand med min familie i 2,5 uger eller sådan noget. Mega lækkert også jo. Altså jeg har været i Thailand før, men det var så lækkert der bare sådan... og så, hvad skete der? Ja, så kom jeg hjem, og så gik jeg jo i gang med arbejde, og så havde jeg også sådan en fuldstændig vanvittig august måned, hvor jeg havde 250 timers arbejde, og det var ikke så godt. Så det har været lidt et efterslæb, vil jeg sige, siden den måned der. Ikke kun på arbejde, men du ved, ja. Så var jeg lige en tur i Paris med mit arbejde. Og så var der jo selvfølgelig så på Fantasy Festival, og så kom der også bogforum, og altså vi har jo lavet sådan nogle ting også, ikke? Men sådan personligt, så er det sådan det, så har jeg bare arbejdet, og hvad delen har man lavet, så har jeg lavet familiehøjskole igen, og og så skete der også noget sådan lidt, altså også noget for os begge to, kan man sige. Ja, det var ret stort. Fredag den 13. oktober. Ja. Der flyttede vi herind. Det er ikke så godt tegn. Og det har været rigtig godt. Der gik ikke mere end et døgn, så havde vi mus i huset. Vi tog noget rundt. Ja, præcis. Det var egentlig fint nok. Ja, men du havde jo snakket lidt om, at du skulle ud og kigge på det her hus, og du havde vist mig det på... Det var faktisk Fantasy. Var det ikke på Fantasy Festival, at vi egentlig var sådan? Jo, jeg tror det var på vej til Fantasy Festival, du viste mig det. Ja. Fordi jeg tænkte sådan, jeg skulle ud af byen, og så lidt efter den her hektiske måned, jeg var sådan, jeg skal bare ud i noget ro. Ja, præcis. Ja, så havde jeg fundet huset helt tilfældigt på Facebook, og var sådan, det er for godt til at være sandt. Ja. Sådan, lidt, sådan, vaklede lidt. Så skrev jeg alligevel til dem, så sendte hun jo sådan en video og sådan noget, og jeg tænkte, okay, det er virkelig fint. Og så var det sådan, du kunne da lige tage med ud og kigge på det, fordi... Ja, så var vi 4 øjne til at se på huset, det skulle der lige være noget, så var vi 2 til at lytte og sådan noget. Det var meget godt. Så blev vi lidt forelsket begge to i det. Ja. Ikke? Altså sådan, jeg var solgt fra start. Jeg var bare sådan, der skal jeg bo. Jeg sagde også ja med det samme, ikke? Men du var også sådan, det er lækkert. Ja. Du kan godt forstå, at jeg var sådan... Ja, præcis. Og jeg sagde også der flere gange, altså jeg kommer gerne ud og skriver bachelor her. Nu når jeg har også noget frirum i hverdagen og sådan noget der. Ja, det snakker vi så på bilturen hjem jo til lejligheden. Sådan, så går du garanteret til rigtig at bo her. Og sådan, du kan også bare flytte ind. Ja. Det kunne jeg også. Aha. Stilhed. Så stilhed. I 5 minutter. Nej, jeg synes, at det kan vi lige tænke over. Det gik måske i 5 minutter. Men det var lidt sådan en, okay, det var bare en joke, ikke? Og så sådan, altså, jeg mener det. Ja, det gør jeg også. Mener du det også? Ja. Nå, men så. Og så tror jeg, så køber vi nærmest i genbrug og kigger på møbler. Og jeg tror, fra huset her til hjem til min gamle lejlighed, der var 20 minutter. Så på de 20 minutter, der havde du noget besluttet om, at du skulle i hvert fald bo her. Altså, det var ingen tvivl. Ja, og så nåede jeg også besluttet, der skulle jeg se vores bad. Ja, og så kørte vi genbrug. Ja, der gik 3 uger fra, vi så huset til vi flyttede. Ja, præcis. Og jeg fik lejet min lejlighed med det samme, og du fik også lejet noget hurtigt og sådan noget. Så det var bare sådan, så rykker vi ind. Ja. Og nu er vi her. Nu bor vi her. Så jeg synes faktisk, det er en god anledning til at sige, skal vi ikke vise, hvor vi bor? Jo. Skulle det ikke være meget godt? Og så havde vi bare lige jakke på, altså det var lidt crazy. Altså, der er det så, det er lille bitte hus. Lille bitte, jeg har taget praktisk fodtøj på, fordi... Ja, det er godt, for der er et vandpyt lige der. Det er der faktisk. Ja. Og en mark lige der, Jeg har udsigt, altså med en lille bitte sø der, og en lille bitte sø der. Altså, som I kan se, så er vi virkelig stolte af det. Ja, og så... det er svært at høre mig sige, du blev lige sagt. Det her. 111. Ej, det var et flot skilt. Ja. Men Ja, så det er der, vi bor. Vi bor inde i det røde, og så er der sådan 2 vinger med sådan en stalle. Ja. Og så har vi den ene... Og en carport. Ja. Der er meget plads. 270 kvadratmeter. Præcis. Så, men skal vi prøve det ud? Ja. Ja, og der løber Christoffer så med ring light som en rigtig blogger. Og her har vi det så. Velkommen til. My crib. Hej Alban. Og her har vi så
den lille bil, og noget af det vigtigste for mig. Værksted, der er lidt rodet lige nu. Ja, og så... Vis vores juletræ. Nå ja. Og den der bænk hentede vi i går. Det var et stort show. Og her er vores juletræ til næste år. Det er lidt tørt. Ja. Nå, men ja. Jeg er ikke så meget derinde. Nej, det er du ikke. Jeg står i køkkenet. Ja. Så det er jo så her vi bor. Skal vi ikke gå indenfor, så de også skal skide ind, fordi det er også piskoldt. Lad os det. Afsted! Kom, Albert. Kom. Hallo? Hej. Velkommen til. Hej, det er lidt... Det er godt, du lige er hjemme. Ja, hallo, det var heldigt. Hej, heldigt. Jeg er aldrig hjemme. Hej, Christoffer. Hej, Nå, Julie. jeg tager lige jakken af, så. Ja. Nå, hej. Ja, jeg er kommet ind og fået jakken af. Så skal I se, hvor vi bor. Vi starter her i. Ja. Her bor vi. Det her, det er køkkenet. Vi har hyggekrog her, som er rigtig meget Albans bamser, og så kan man lige sidde der lidt. Vin, kaffe og sådan noget derovre, ikke? Ja. Yes. Og så går vi ind i her, hvor vi laver vores mad og hygger os. Køkkenet. Det er dejligt. Vi bager også rigtig meget. Vi bager rigtig meget, ja. Køleskabet. Emmer er gode ting. Gør det. Ja. Ja. Herude, bare lige for at gå forbi, har vi, det er simpelthen vores bryggers. Og I får lov til at se cirka det her, fordi der er meget, meget rodet. Ja. Så farvel igen. Altså ikke lige det I så der, men... Nej, altså her er der jo egentlig fint. Der var fint nok, men til højre ikke så godt. Jeg godt. har også en vaskemaskine og sådan noget. Ja. Nå, men og så herovre, der spisebordet selvfølgelig, som vi bruger ekstremt meget. Ej, det gør vi bare ikke så meget. Herovre midlertidig løsning, fordi vi skal nemlig have et andet sådan skab her, som jeg har arvet egentlig af min mor og morfar, eller altså som jeg kunne, ja, forskudsarv-agtigt. Ja. Derfor har vi kopkassen. Og det fik vi slet ikke vist. Skal vi lige vise egentlig, altså at herovre, Ja. der har vi jo jo, ja, der, ja. kopperne, bogkopperne, sådan, som er vores foretrukne kopper. Ja, dem vi drikker mest af. Nu er der nogen i vaskemaskinen, nej, opvaskemaskinen. Så langt ud i vaskemaskinen. I opvaskemaskinen og sådan noget, men der er lidt sådan forskelligt. Ja. Prøv lige at se det her hyggelige view ud af vinduet. Ja. Kan vi lige kigge på gårdspladsen? Havsfarve. Nå, ja. Og så er det sådan set, det siger lidt sig selv med det her, så er vi jo lidt i gang. Fordi nu kan jeg godt se dig. Jeg skal jo næsten lige se lampen. Ja. Det er jo sådan, jeg tager lige her på, at vi har en terrasse. Den er bare ikke lige færdig. Men prøv lige at se her. Bare. Ej, prøv lige at se det her view. Ja. Og Narnia-lampen der. Som kan tændes, ja. Ja. Og så har jeg fået købt nogle havemøbler, og så er jeg i gang her. Man kan bare se præcis, hvor jeg er kommet til her med at slibe. Jeg ved ikke, om man kan se på video. Jo, det kan man godt. Ja, altså, ja, så det er lige lidt, der er lige lidt arbejde i det, men det bliver skide godt, når der kommer græs og sådan noget. Ja, prøv lige at se her. Og derovre, der har vi en lille sø. Ja. Ej, det glæder vi os til at bruge til sommer. Ja. Skal jeg ikke overtage så? Jo, så går vi ind i de to stuer. Jeg føler mig lidt ejendomsmægleragtig, men vi går sådan. Ja. Kom ind. Vi sælger ikke. Nej, det gør vi fandme ikke. Nej. Det her det er så den største af stuerne, og det er den, vi har dedikeret til vores elskede bøger. Og det var nok et af de mest sikre... Altså vi var sådan, da vi flyttede ind, var vi sådan, det første vi vidste, det var, at der skulle være bøger i anden. Så jeg synes, du skal lave sådan et spin her, ja, hvor jeg vi går står. lige herned. Og så kan man se. Så kan man se. Hvor mange bøger nu vi har? 1748. 14 reoler. 14 reoler. Ja. Vi har inddelt det lidt. Efter genre og sådan noget. Det får I en anden video. Så laver vi en tur. Så det er den største af stuerne. Der er også en sofa. Det er rigtigt. Og så lige den der derovre, det døren til gangen, der bruger vi ikke så meget. Så har vi vores anden lille stue, tv-stuen. Og hvis I følger med på Instagram, så har jeg måske nok set, at vi sidder ret meget herovre i vores lænestol. Og det er simpelthen min plads med fiskeren. Købte jeg for 300 kroner. Altså ikke fiskeren, den har fået Julie, men stolen. Og så Julius. Også købt brugt. Altså nej, alt, vi ser her. Nej, ikke stolen. Er den ikke den er IKEA. Ej. Men alt andet er nærmest. Alt andet er genbrug. Stort set. Ja, og så lige se vores lille billedvæg her. 50% brugt. Bogrummen. Yes.
Ja, og så lidt af det, vi er i gang med at læse. Ja, og så du lige drejer rundt her, så kan du se, der er tv'et derovre. Jeg har nok stødet den der skærm der. Det kan man ikke se her på. Nå, okay. Du er dum, at lige se det. Og så er der lidt bøger og sådan noget nedenunder. Ja. Vi har faktisk overhovedet ikke spillet på PlayStation. Nej, det skal vi faktisk snart. Ja. Skal du lige vise os? Så tager jeg over. Ja, okay. Skal vi lige tage en træn her egentlig? Ja. Jeg laver lige en ny video. Så er der jo vores entré, hvor vi lige startede, hvor kosten lige, altså jeg har farvet med lige nu er det bare sådan lidt, der er lidt rodet, ikke? Men vi har pulten, som jeg jo købte en gang brugt, som er malet, og vi har sådan lidt her, det var lige det, vi havde faktisk sagt ja til, sådan lidt sådan her med. Det var da vi lige havde, det var da vi lige havde sagt, der havde vi sådan skrevet under på, at vi skulle have det. Ja, præcis. Ja, det var ret vildt. Ja, og så har vi faktisk her, der skal vi næsten lige, vi er i gang med at spare op. Ja. Det er, når vi panter. Ja, det er vores pant. Så putter vi... Eller hvad det hedder? Ja, pantdåse. Ja. Så putter vi pengene, vi får fra pant hernede i, og så... Ej, nu gik nu. Går vi op ovenpå. Trappe. Så vi jo sender os op på første salen. Ja, så den har vi. Og her ligger Alban. Jeg ved ikke, om man kan se ham eller hvad. Jo, det kan man godt nu. Hej Alban. Vi er sovebamsen. Vi skal ikke sove nu. Ja. Det skal jeg bamsen med. Vi kan starte med at gå ind på badeværelset. Vi har også et badeværelse nedenunder, men det var inde i bryggerset, hvor I ikke skulle se. Men her har vi, der kan man se, at det er gammelt hus. Sådan farverne og det her med det sådan noget blomsterværk. Men jeg synes egentlig, vi har fået det til at fungere, fordi vi sådan kørte lidt videre i. Og det er jo bare et badeværelse. Men skal man lige, altså når nogen står over på tisser, det er ikke jeg ved måske ikke, hvad man gør, men det går jo så er der lige nogen, der holder lidt øje med os. Be quiet, please. Det er så internt. Ja. Det er så weird. Sådan er vi. Det får I måske. Ja. Så er Alban tilbage med bamsen. Hej. Det er sovebamsen. Ja, han er det klamme. Fordi så kan vi gå ind her på mit soveværelse. King bedroom. Her sover jeg. Jeg har bygget det der. Jeg har bygget det der. Ja, det er mit lille kaffebord her med... så kan man lige åbne sådan en opbevaring. Hvad? Og det her er bygget. Så kan man lige sidde her. Kigge på dinosaurer, dem kigger jeg lige på om aftenen. Hvad er det for nogle dinosaurer? Ja, så der har jeg sådan lidt hyggeligt og kan åbne og kigge ud der. Ja, ej, det skal vi også lige se her. Jeg ser den fine... Jeg ligger sådan her. Så kan man lige stå her, og så vinker jeg lidt til folk, der kommer. Jeg er sådan en rigtig dronning. Jeg havde også 2 svaner dernede i et tidspunkt i søen. Det var så hyggeligt. Kender du godt den, hvor man kan... Jeg kan godt vise, hvordan de ser ud. Svanen? 2 svaner i en sø. Den vej. Det er over til. Ja. Ja, så går vi ud af Julies bedroom. Og så går vi herind til højre. I kan se, at vi har et lille fint arrangement her. Så vi... Arrangement. Det var slet ikke et arrangement. Puslespil og spiller er muligt hyggeligt. Og Alban han har stadigvæk sin bamse. Ja. Så kommer vi ind i gæsteværelset / læsehyggerum. Fordi vi bruger det også selv rigtig meget. Så det er ikke kun til gæster. Fuck, vi har mange bamser der. Eller Alban har det. Så ja. Og det vigtigste nok, vi skal se, det er faktisk Los Madrassos. Eller sengen. Det synes jeg godt nok er undersælge. Ja, det er det. Ja, det er faktisk ikke. Her er en madras. Ja, madras. Det her monstrum er en seng. Det her Julie Lap bygget. Der. Og prøv at se her. Der er simpelthen lavet sådan en lille trin herop med spil hernede. Og så kan Alban også hoppe op i den. Så hopper han op der. Og så har vi sådan flere niveauer. Det er det, man kalder det. Ja. Og så er der simpelthen sengen. Men tør du godt at lægge dig i den? Ja, det kan jeg lige gøre. Man skal lige passe på, at man ikke lige knalder hovedet op i den her. Det har vi gjort et par gange. Nej, det har vi ikke gjort. Nej, slet ikke. Se, nu er jeg lige gæst. Der ligger du godt. Det kan jeg bare flotte mig. Der kan man også lige se faktisk der. Ja, der kommer Alban. Og så kan man lige se derovre også. Der er jo også et bord og en stol og sådan noget, der er malet. Det er fordi, når alle vores forfattervenner skal komme. Hvad skal de så? Så skal I sidde derovre og skrive. Og vi opvarter jer. Der kommer god mad. I får det her. I får viewet. Narnia lampe, og der kommer græs.
kom med græs. Og så får I måske også Alban med sin bamse. Ja, så kommer han og serverer sådan noget for jer. Men jeg tænkte på noget, da det var, at jeg byggede den her, da jeg skulle bygge den her. Havde du egentlig forventet, at jeg kunne det? Altså absolut. Det var meget ærgerligt. Jeg havde godt nok ikke, altså Julie havde vist mig nogle tegninger og sådan noget, hvordan det skulle se ud, men jeg vil sige, jeg havde nok ikke i min vildeste fantasi forventet, at det blev sådan her. Jeg vil sige, der er ret imponeret. Julie, du kan noget. Gør I det, hva'? Ja. Fedt. Ja. Skal vi gå videre, eller hvad? Lad os det. Ja, det kan man også, lige tage den ud over der, hva'? Ja, det kan man lige. Det er sej, mand. Hvor skal vi så hen? Så går vi ned ad vores lille gang. Vi har lille fine billeder her, og der er dinosaurer. Velociraptor. Okay. Triceratops, Stegosaurus, Ankylosaurus og en Brachiosaurus. Ja, tak. Ja, tak. Ja, hun er en ægte dinosaurnørd. Så kommer vi ind her, og her har vi lige alle, var det Gyldendals bogblubbøger? Nej, Gyldendals leksikon, tror jeg. Leksikon, ja. Litteratur og et eller andet. Som Julie også har hængt op. Det er godt nok meget, jeg har lavet i det her hus her. Ja. Du var da med til at hænge 2 af dem op. Nå ja, det var jeg. Det gjorde jeg ret godt. Ja. Og videre, der kommer vi til my room. Det er orange rum. Som I kan se, så har vi inddelt lidt efter farver. Julies grønt, gæsteværelset er blåt, og så har vi orange herinde. Så ja, this is my bed. Og så har jeg mit lille skrivebord her, hvor jeg sidder og arbejder. Gud, hvor ser det hyggeligt ud. Hjemmefra. Det er også hyggeligt at sidde der, så lige med en kop kaffe. Og så heromme bag ved døren, der har jeg et lille indhak, hvor jeg har mit tøj, og hvor jeg har mit alter. Og det er simpelthen V. Schwab og Sarah J. Maas bøger. Så der kan jeg lige hver aften gå i seng, kan lige kigge herover og lige bede en lille bøn. Til dronningerne. Til dronningerne i mit liv. Julie er også med på den liste. Det var ikke, jeg bad dig ikke om at sige det. Nej, det var ikke. Du var til at gemme det der klip, ja. Nå, men skal jeg lige vise sidste der? Ja. Kom med. Jamen, så er det jo krearummet, der er herinde. Der er mange ting, det er der. Ja. Det er nok mig, der bruger det mest, men derfor kan du også sagtens bruge det. Der er alle mulige ting her, altså man kan bruge til alt muligt sjov, og der er nogle pressekort og sådan noget. Der er lidt noget af det værktøj, jeg bruger, fordi jeg ikke gider at gå ud i carporten efter det. Male ting og alt muligt. Og så det her det er faktisk 2 stole, vi har købt sammen, fordi vi har en hver, sådan en hvad hedder det? Director, ja. Hvad hedder det? Instruktørstol. Instruktørstol. Ja. Som vi nogle gange, der har vi nogle gange siddet sammen, det er meget hyggeligt. Ja, jeg tror, jeg har været her en gang. Ej, så kommer jeg tit på besøg, når du laver noget. Ja, det gør så. Det er rigtig hyggeligt. Herovre, det er sådan min lille virksomhed her. Ja. Eller, altså, det er det jo ikke. Men det her, jeg har alle ting, jeg laver, når jeg laver. Du er begyndt at lave en masse bogmærker og kopper og alt muligt. Alt muligt sjovt. Ja. Og så noget af det, vi synes i hvert fald, er det virkelig det fede her. Det er, at vi har det her skab, som bare er sådan et rum. Nu, det roder, men det er ligesom også lidt mening. Der er faktisk overraskende meget styr på det, hvor det vil se ud. Fordi det er sådan, se, det er den her. Se, kom se her. Men jeg kan godt se den herfra. Imponerende. Prøv at hive igen. Ja, jeg tror ikke, den er garanteret lidt på der på batteri. Ja. Men altså, der er faktisk styr på det. Det ser ikke sådan ud, men det er der. Ja. Det er dejligt at have en masse ting, man kan smide derinde. Ja, kom Christoffer ind. Farvel. Så smider vi de ting ind, vi ikke har brug for mere. Hej. Og slut for roomtour. Christoffer, vi ses i morgen, ikke? Okay. Hej. Hvor er det uhyggeligt. Vi bliver derinde. Ved du, når man har mere end 1000, så kan man faktisk officielt kalde sig et bibliotek. Mm. Så det kan vi nu. Vi er så et dobbeltbibliotek. Vi er et dobbeltbibliotek. Vi låner ikke ud. Fandme nej. Det kan vi ikke. Ja, nej, det har vi ikke snakket om. Nej, vi skal lige godkende vores lånere først i hvert fald. Kan vi ikke? Jeg vil faktisk bare helst ikke låne for meget. De må godt læse. De må komme her og læse. Ja, det kan de sidde i det gæsteværelse og læse jo. Eller sofaen. Ja, der er hyggeligt oppe i gæsteværelset. Det så I. For et. Ja. Kom med. Hvad er det, du siger, Albert? Er det fordi, vi ikke har præsenteret dig? Ej, det har vi ikke. Kom så. Jeg var sådan ked af at holde os mund. Albert, kom lige her. Ja. Han er blevet så meget mere lydig med tiden, det er helt vildt. Nej, det er han faktisk. Kom. Jeg tror, han skal klippes eller sådan noget. Nå, Albert er også blevet ældre. Det er fint. Men nu er det jo også rigtig fint, at vi har lavet noget, men hvad med sådan læsemæssigt? Skal vi finde lidt ud af sådan, snakke lidt om de bøger, vi har... Nej, kom.
Men lidt noget, vi har læst sådan i løbet af de sidste par... Ja, siden sommerferien. Ja, nogle af dem... Jeg tror faktisk, mine er fra efteråret frem, men ja, sådan... Ja. Siden vi sidst lavede bunkestrikket. Ja. Kan jeg starte? Eller hvis du starter, nu startede jeg jo sidst. Jamen, jeg drak kaffe. Så det er mig. Ja, jeg kunne ikke nå at sige første vælger. Ja. Og nu tager jeg så starter du bare med en, også fordi det bliver sådan, ja. Jeg tager på toppen af. Ikke så stort på sporet. Jeg sætter dem hernede. Ja. Den første bog. Sådan. Den første bog, jeg har fået læst, det er The Haunting of Hill House, og den har jeg læst 2 gange i faktisk de sidste halve år. Fordi det er også den, jeg har skrevet bachelor om. Og det er jo sådan lidt en moderne horror-klassiker. Altså jeg læste den første gang, var lidt forvirret, så læste jeg den anden gang, elskede den endnu mere. Også fordi den har bare så meget dybde i, altså når man analyserer den. Så ja, god bog til... Og den er også som film, ikke? Eller hvad? Nej, det er den faktisk ikke. Er det ikke? Nej, hvad er det så? Ja. Jo. Er den ikke? Den er som serie. Jo, den er som serie. Ja, det er det. Ja, det er jo heller ikke film. Så nej, altså, det er mig. Det er mig. Ja. Den er som serie på Netflix. Har lavet sådan 8 afsnit med den. Ja, det har jeg. Er den god? Virkelig, virkelig god. Altså virkelig scary. Der var lige en anbefaling. En anbefaling der. Ja, så den skiller sig også lidt fra bogen af. Ja, den er lidt anderledes. Man kunne jo spørge på sådan en Julie Kyllingeskala. Ja. Hvor hyggelig er den? Altså fra 0 til altså Julie Kylling. 0 til Julie Kylling. Altså den sådan, jeg er nødt til at se Friends, inden jeg sover Julie. Når jeg virkelig er presset, ikke? Ja. Jamen så tror jeg, vi er på en 8,5 Julie Kylling. Fuck. Ej, jeg synes den har nogle, altså sådan... Ja. Altså, serien er nok 10 ud af 10. Ja, men det er også... Det skal jeg ikke se. Nej, der synes jeg virkelig også selv, den var uhyggelig, og jeg kan tåle meget jo. Ikke noget for mig. Men den her, den har altså også nogle virkelig sådan psykologisk beskrivende scener. Med nogle stemmer og nogen, der banker og det er så godt og så creepy. Ja. Så det er det, en af dem, jeg har læst. Læst, hvis man elsker horror. Skal jeg så fortsætte lidt i sådan samme genre, bare sådan for at vi skifter lidt her? Ja. Fordi jeg har taget en af dem, som jeg læste, egentlig ikke fordi det var sådan en favorit eller noget fra året, men intet... De kalder ham intet, men lidt i tvivl om, hvad den har lidt forskellige titler, men den her har vi begge to læst, og du har også læst den. Og den læste jeg i efteråret, og det er jo også psykologisk thriller. Det, jeg synes, der er mega fedt ved den her, er, at den jo er fortalt gennem morderen og i en bog, der er skrevet om morderen. Og det synes jeg bare var mega fedt. Den er faktisk virkelig meta. Altså sådan den og det er sådan, han finder ligesom den her bog, som er blevet skrevet om ham, og hvad han har gjort i fortiden. Og så følger vi ham ligesom i nutiden, og han er sådan lidt, oh shit, ikke? Og det synes jeg bare var mega fedt. Så derfor var det bare sådan en, jeg var ikke sådan, wow, det er den bedste bog, jeg har læst, men jeg var bare sådan, jeg var ret vild med måden, den var sådan... Fortalt på, det altså, synes jeg også. Ja. Så på den måde synes jeg bare, den satte sig lidt i mig, og jeg tror, jeg sådan... Så det var mere sådan en, hvis man lige har brug for en thriller. Vi ved jo, der er mange, thriller. Ja, og vi ved, der er mange, der elsker thriller derude, så den her, den er ikke uhyggelig på samme måde, tror jeg, som The Haunting of Hill House, fordi den har ikke det der horror over sig, men den har den der sådan intens spænding der, virkelig, der kryber under huden. Så det var sådan en efterårs thriller. Fedt. Ja. Så går vi lidt over en anden genre. En bog, vi også begge to har læst. Og det er afslutninger af Kim Andrea Brofeldt. Det burde faktisk den, vi anbefalede til sidst. Nå, jeg faktisk lidt. Ja, men det er lige meget. Det er lige meget. Nu gør vi sådan her. Det er jo bare en bog. Ja, præcis. Det. Men altså i grove træk, der handler om den her kvinde, som arbejder på et plejehjem, og hun afslutter så ufærdige projekter af de beboere, der bor på plejehjemmet. Så det er det, den handler om. Og så sidder hun sådan selv lidt fast i livet. Og jeg tror bare, altså en ting er, at Kim Andrea Brofeldt, det er hendes debut. Hun skriver så sindssygt godt. Ja. Crazy hvor godt det er. Ja, det er altså virkelig sådan, godt. Virkelig imponeret. Bare alt fra følelser til sådan, altså beskrivelser af omgivelser til sådan små finurligheder og sådan noget. Der er den altså virkelig bare noget for sig. Ja. Når man går meget op i sådan, at det er en sproglig god bog, og det er det, der er virkelig vigtigt for mig, og sådan en karakter, så er det bare vælg den. Ja. Præcis. Sprog og karakter, vælg den her. Ja. Også, altså, der er også god fortælling. Det er ikke et plot på den der sådan traditionelle måde. Nej. Det er det, der er lidt sjovt. Den er sådan, der sker jo egentlig ikke sådan på den måde vildt meget, og så alligevel så sker der ret meget. Ja, præcis. Men det er jo de der kæmpe kapav-ting der. Læs den, hvis man ikke har gjort det. Der fik vi også en lille fin signering i. Ja, det tror jeg. Vi mødte hende på Bogforum.
Nej, virkelig. Så skøn også, så vi håber virkelig på mere fra hende i hvert fald. Fordi... Ja, det håber vi. Altså, vi følger en begge to på Instagram, jeg synes, det ser ud som om, hun er ved at skrive noget nyt. Og så er det sjovt, fordi på Goodreads, der er også venner med, hvad man er der. Det ved jeg ikke rigtigt. Ja, det er sådan noget, det der med at være venner på Goodreads. Ja. Men i hvert fald så er det rigtig ofte, når jeg har læst en bog, går ind og giver den en eller anden stjerne rating og sådan noget, så går jeg ned, ruller ned, så ser jeg hendes anmeldelse, og vi er, altså som i fuldstændig enige altid. Det er sådan crazy, vi har sådan været sådan... Ja, så hun har god smag, ikke? Ja. Altså, jeg har god smag, hun har god smag, alt er godt. Du har god smag, alt er godt. Ja. Perfekt. Ja, jeg anbefaler den også, så den står også her. Ja. Det var jo en bog, jeg læste i sommerferien. Middle Grade, The Firefly Summer af Morgan Matson, som jo er en af mine yndlings-contemporary forfattere. Ja. Men det er så hendes første sådan, middle grade, og der var jeg bare forsiden. Altså, hallo, den er virkelig cute, ikke? Ja. Altså sådan alt ved den er cute, og den er, altså... Hvor cute er det lige? Nej, jeg elsker. Ja, det foregår om sommeren, det siger lidt sådan sig selv, og man føler, at man er på sådan en camp, du ved, sådan, det er sådan en familiecamp, og hovedpersonen der finder ud af, at hun har den der store familie, som hun ikke vidste, hun havde, og sådan, hendes mor er død og sådan noget, og så det er meget sådan en, hun vender tilbage og finder ud af, at hun har en familie, og hun er sådan 12 år eller sådan noget, ikke? Som de jo er de middle grade bøger typisk. Og det er bare sådan totalt sådan varm, altså sådan, altså sådan, nu var jeg godt nok også i Thailand, der læste den, men solen skinnede så meget på mig. Altså, jeg var virkelig bare mærke, sådan, den var bare sådan, det bredte sig bare. Så det var bare sådan en, hvis man virkelig bruger for sådan en feel good. Den er ikke middle grade på den der sådan, det er ikke en børnebog. Altså, sådan, det er det ikke. Okay. Men det er sådan en tween-agtig, vil jeg nok sige, ikke? Jo. Ja. Fedt. Men også når man er sådan en voksen en som mig, så kan man også godt læse den. Ja, vi diskriminerer ikke her i huset. Nej. Det gør vi ikke. Den var bare fantastisk. Altså, jeg elskede den. Ja, det, fedt. Andet kan jeg ikke sige. Det var virkelig, det var også en af favoritterne i år jo. Altså sådan for hele året. Så. Ja, det var godt. Yes. Ja. Dejligt mange gode anbefalinger her. Så kommer vi til min tredje anbefaling, og det er en, jeg lige har læst for nylig. Crescent City, House of Earth and Blood. Og jeg er lidt for sent ude. Eller for sent kan man jo aldrig være til en bog. Hvornår udkom den? Den udkom i, jeg tror det var 2021. Ja, og så er der gået... Så du er sådan lidt 3 år efter. Jeg tror, fordi den var, vandt den ikke Goodreads Choice Award. Jo, det kan være. Det er også fint. Det er fint. Ja. Der er nogle bøger, der godt kan komme lidt op igen. Jeg er lidt slow. Jeg sagde det selv. Ja. Jeg lagde meget op til det, men jeg selv. Ja, men jeg begyndte at læse den lige efter at aflevere min bachelor, det er 1. februar, og så tog det faktisk 1,5 måned for mig at læse den, så det var lang tid i forhold til, hvor meget jeg egentlig elskede den, men der var bare et muligt indimellem. Og fordi man læser en bog langsomt, så er det ikke fordi, den er dårlig. Altså det vil også sige, at det er jo... 800 sider. Ja, præcis. Altså det er jo fantasy, sådan murder mystery fantasy, og den er 800 sider, og det er engelsk, og det er et lille skrift, så det tog bare lidt tid at læse. Det er sådan urban fantasy, sat i vores verden, med mange sådan overnaturlige væsener. Og der sker altså de her mord, og det er sådan lidt starten af bogen, du skal finde ud af, okay, hvem er det, der har gjort det her, og der er nogle personer, der bliver sat sammen for at finde ud af det her. Og så handler den om noget helt andet. Så yes, så det må være sindssygt svært at lave en bagsidetekst til den bog. Ja, det tænker jeg også, præcis. Ej, det hele gik lidt tilbage til det der, men den handlede også om mange andre ting og relationer og sådan noget. Jeg vil sige, de første 400 sider, de var sådan lidt langsomme, fordi man skal virkelig lige lære karaktererne at kende, og man skal lige ind i den. Så første halvdel af bogen skal du lige holde tungen lige i munden. Sidste halvdel af bogen ud den på meget kort tid. Jeg tror, de sidste 200 sider, der læser jeg på en dag. Hurtigt, ja. Det var simpelthen for vildt. Så hvis man elsker Sarah J. Maas, og ikke har læst den, og for eksempel har læst Akutar, så skal man altså læse Crescent City. Ja, og jeg har lige fået 2'eren hjem, og vi skal simpelthen også læse den. Og når du er færdig med den serie, jeg har jo ikke læst den endnu. Nej. Når du er færdig med at læse den, og jeg er færdig med min genlæsning af Throne of Glass, hvis jeg genlæser igen til at nå sidste bog, som jeg ikke læste endnu. Ja. Som jeg er i gang med nu. Ja. Altså ikke det sidste bog, men så bytter vi. Så skal du læse Throne of Glass. Ja, det er Dion. Ja, og jeg skal læse dem. Ja. Hej, mand. Han er sådan, kunne I ikke høre, at jeg stod og gød for at komme ud? Altså ærligt. Ja. Vi kan godt høre dig. Kan vi ikke høre? Du har drukket vand, kan jeg sige. Ja, du har virkelig godt skæg. Nej, hvor den ligger. Hvordan er det, altså... Har du drukket din? Ja. Jamen, det er fordi, det ved jeg ikke.
snakker, det gør jeg da også. Ja. Du tyller bare. Jeg lukker lige Alban ud. Ja. Det er blevet tid til Alban anbefaler. I dag har vi 3 rigtig fine bøger på programmet, og hvad går Alban efter? Han går direkte efter De Sorte Hullers Klub af Lise Villadsen, så over til Akvariet af Anne-Katrine Bohmann, og kan videre, man overhovedet vil, Inden det blå lys falmer af Simon Sander. Det vil han. Han er også glad for Inden det blå lys falmer, men der er ingen tvivl om, at vinderen blev De Sorte Hullers Klub af Lise Villadsen. Alban er en ungdomsromanlæser, viser det sig, og det er altså den bog, Alban anbefaler jer at læse nu. Og værsgo. Jeg lukker bare lige ind, når det er. Hvad? Jeg lukker bare lige ind, når det er. Hvad gør du? Jeg lukker bare lige ind, når det er, hvis du sidder og snakker om bogen. Nå, jeg synes, jeg lukker bare lige mine øjne. Jeg lukker bare lige mine øjne. Så er vi lige tilbage, nemlig så er det sådan... Ja, jeg skal lige have en lur. Ja. Jeg lytter. Ja, jeg lytter. Det er ikke din mor til, ikke? Jeg lytter. Jo, jeg ser den. Ja. Jeg lytter bare lidt vildt nu. Nå, skal jeg tage min sidste anbefalinger. Det var jo en december julebog for mig. Ja. The Wonder Beakers of 141st Street. Noget titel. Ja, det er The Wonder Beakers, og så har de sådan forskellige... Ja. Men det er også middle grade. Jeg er jo en middle grade lover. Altså se på cute, ikke? Man kan godt fornemme det. Ja. Og der er jo sådan illustrationer i. Forskellige arter. Det er jo flot, der var en. Der er illustrationen, det er der altså. Ja. Der var en. Nej, der er altså flere. Illustration. Her for eksempel. Nå, ja, okay. Illustration sagde jeg jo bare. Ja. Jeg hentede lige. Jeg lukker lige op på den, så finder jeg lige nogle illustrationer. Ja. Der er altså illustrationer. Jeg kan lige vise dem her. Se. Illustration. Og sådan hver kapitel har den her. Ja. Du skal lige have evidence frem. Jamen det er fordi, jeg synes, det er lidt dumt, at jeg står her og siger sådan noget der... Fordi jeg ved det rigtigt jo. Det var jo læst den, kan man sige. Flot. Nå. Der er illustrationer i, det er heller ikke så afgørende faktisk. Nej. For bogen. Men det er en julebog, den her, men det er en serie på sådan, jeg tror det er 7 eller 8 bøger indtil videre, som følger den her familie Wonder Beakers, som er 5 børn og forældre og en masse dyr og sådan, ja, totalt sådan lige i mig. Ja, præcis. Børn og dyr. Som... Altså han spiller lige golf. Han er heldig, at vi har gemt under dem. Ja, nej, det er virkelig. Nå, men bor i en bygning i New York. Ja. Og så kommer der sådan udlejere og sådan, I skal flytte om en uge, og det bliver op til jul. Og så er de sådan, går de i gang med at forsøge at redde deres hjem ved at sådan, ja. Og så er det sådan ligesom det handler om, og hvordan det sådan, men det er bare, det handler om. Ja, det er mig, der skal have det der tykke ben der. Jeg er ikke så god til de der snaskede ben der, og så kommer han ved det godt. Han ved det godt, han kommer altid hen til mig med dem. Så jeg den. Nå. Ja, men det er jo igen sådan det hjertevarme, og det er sådan det er, selvom vi følger familien, så er det også vi. Alban. Det er så klamt. Ja. Nå, så er det også Found Family, og det som jo også er et af mine, og der er det her lidt Animal Companions. Ja. Ej, Alban, nu tror jeg, vi skal lukke derovre. Kom herover med den. Ja. Se, skal jeg tage den. Så derfor kan jeg ikke så godt lide sådan noget dyrehud. Nej. Er du klar? Eller sådan. Nå, men ja, Found Family og sådan bare virkelig hjertevarm, og det her med sådan lidt næstekærlighed, og det her med sådan nogle gange ikke at tage fejl. Altså man ser noget, og så gemmer der så måske noget andet end bag. Det er meget sådan klassisk, men også bare perfekt. Og jeg var virkelig vild med den. Jeg tror også, jeg fældede en tårer, fordi det var bare sådan, den havde bare det der over sig, ikke? Virkelig, virkelig fint, og det er altså så dejligt. Altså. Hej. Alban, sig hej til kameraet. Det er derovre. Derovre? Alban, derovre? Nej, du kan kende vej. Der, Alban. Eller sådan, jeg kan... Alban, der er kameraet. Ikke, hvad I mener. Nej, jeg går ned og finder det. Ja. Ja, nej, så det var en meget afbrudt anbefaling, men en anbefaling. Virkelig kæmpe. Og altså, man kan godt læse den der, selvom det ikke er jul. Ja, altså, fordi det er sådan, den er ikke
så julet er den overhovedet ikke. Det er bare der, den foregår. Okay, ikke? ja. Men jeg kan godt huske, at du læste. Du var virkelig, altså... Jamen, det er ikke så tit, jeg også har opslugt det sådan middle way på den måde. Nej, præcis. Ja. Kunne du ikke lige få numsen med dig? Ja. Men så tænker jeg også på, fordi... Kan du lige sige hej? Hej! Altså nu er der jo gået lang tid og sådan noget. Er der noget, du sådan har været... Er der noget, du har været sådan inspireret af på Instagram? Er der nogen, du sådan lige har sådan... Er der et eller andet... Altså jeg ved godt, det er meget sådan... Ja, det er bare sådan lige... Det var bare lige, om der sådan... Er der et eller andet, du egentlig har været sådan særligt sådan... Hey, det her, det har jeg fulgt meget med i, eller... Ja. Men det kommer og tænker, så kan vi lige sidde her. Ja, præcis. Tænke. Ja. Jo, jeg tror faktisk, jeg har noget. Ja. Altså, nu her på mit nye semester, på 6. semester, der er jeg jo begyndt i praktik. Og jeg er startet hos de rigtig, rigtig søde mennesker, hos High Reader. Ej, det kunne du godt have sagt. Ja. Nå, på den måde. Det kunne fandme godt have sagt. Ja, det kunne jeg godt have sagt. Ja, det vidste du ikke. Jeg vidste ikke, hvorfor du boede ind på værelse. Jeg troede alt muligt andet. Ja. Nå. Ja, så jeg startede i praktik hos dem. Så. Ja, ja, men der har jeg været i snart 2 måneder, og altså, jeg tror, kan man godt sige, at man har været inspireret af dem. Altså det er måske ikke lige nødvendigvis Instagram, altså jo, jeg ser, at det laver på Instagram, og jeg elsker al deres content. Det gjorde jeg jo også før, jeg startede hos dem. Men altså, hvis der er noget, jeg har været inspireret af, så er det måske hele sådan helt forlagsverdenen, altså alt det bag om bøgerne også. Og bare på de her 2 måneder, der har jeg delt med lidt meget. Altså om redigering, oversættelse, sociale medier, og ja, altså, jeg har siddet med mange ting, jeg har fået mange opgaver, og det er virkelig fantastisk. Altså, ja. Altså nu tænker jeg også sådan, fordi nu bor jeg jo med dig, så jeg snakker også med dig en gang imellem. Ja. At jeg tænker også, du har været inspireret til rent faktisk sådan, okay, hvad kan jeg egentlig med min uddannelse og mit liv og sådan noget? Altså ikke fordi du har lagt dig fast på noget, men du har bare talt mere om sådan retninger, du kunne forestille dig, end du gjorde i efteråret. Altså sådan, der tror jeg bare, jeg har mærket forandring i hvert fald. Ja, lige præcis. Ja, det tror virkelig, at nu ser jeg mulighederne, og at der er faktisk mange flere muligheder end bare den traditionelle redaktør. Altså sådan, og jeg tror, at de der muligheder, dem er jeg ved at udforske lidt, det elsker jeg lidt meget. Ja, og det er vel sådan lidt burde High Reader, lidt burde i efter også selvfølgelig, men det er meget forladet, ikke? Præcis. Ja. Hvad med dig? Nå, men det var rigtig godt jo. Prøv lige igen. Vi gør det lige igen, men... Den gik lige ud. Telefonen. Vi er jo sådan low budget produktion her. Præcis. Vi glemmer lidt at skrue op med telefonen. Så vi... Ja, men du nåede lige at spørge mig, tror jeg, da den gik ud. Ja, hvad der inspirerede mig. Ja, så nu vil jeg spørge dig om det samme. Jeg tilspørger dig, Julie Lapp. Hvad har det bedste været på Instagram? Eller i livet generelt? Det er jo meget det er stort! Er der noget? Dinosaurer har været... Det har været min største inspiration. Ja, det har det faktisk. Har jeg fortalt dig, har du set det der Lego, jeg har bygget? Jurassic Park? Nej. Se. Ej, hvor det er altså, Julie har lige set 6 Jurassic Park-film på 2 dage. Vil du være med til at se dem igen? Hvad? Vil du være med til at se dem igen? Ja, du er altid langt til dinosaurer. Jeg har været tæt på igen. Nå, dinosaurer har ikke sådan inspireret mig. Jeg har inspireret dinosaurerne. De er også uddøde, så det er sådan lidt ærgerligt at være inspireret af dem. De er ikke uddøde herhjemme. Nej, de er meget. Det er det virkelig ikke. Ja. Noget af det, som jeg sådan har været inspireret af, eller i hvert fald sådan har været lidt opslugt af, tror jeg, det er den der podcast, Bogskaberiet, som Lise Villadsen og Anne-Trine Bohmann har. Og den har haft en del år, jeg tror, det er siden før, lige før corona eller sådan noget. Så den er jo egentlig, jeg har egentlig haft en længe, men det er først nu her sådan i løbet af efteråret og her over vinteren og sådan, at jeg begynder at lytte til den, fordi jeg ikke er en stor podcastlytter. Det er ikke fordi, jeg ikke har vil lytte til den. Nej, det bliver mange lydbøger i stedet for. Ja, og så er jeg sådan begyndt at høre lidt podcast og sådan noget, når jeg kører på arbejde. Og det er jo 2 mennesker, som sådan kender, eller altså, det føler vi i hvert fald, vi gør. De føler også, de kender os. Det har Lise i hvert fald sagt. Ja, Lise. Hvis du ser med, Lise, du kender os, og vi kender dig. Nå, hvad er det? Men det er ikke så meget, det er jo ikke det, fordi vi elsker også deres bøger begge to. Virkelig været sådan, de har udkommet med bøger i år, begge to med Akvariet og De Sorte Hullers Klub. Og så er det lidt det, at meget af det Bogskaberiet så har handlet om, det er jo vejen til de her bøger. Og sådan processen og sådan noget, fordi den er jo sådan meget rettet mod skrivespirer og sådan for andre forfattere, og det er vi jo ikke. Nej, præcis. Sådan overhovedet. Men vi ved jo meget om bøger, kan man sige.
Men det har bare inspireret mig lidt til sådan hele måden, jeg sådan måske går til en bog og anmelder den, kan man sige. Fordi jeg ikke har været bevidst om, at det har taget lang tid at skrive en bog, men det er bare sådan lidt mere de her overvejelser, og hvordan de også kan være usikre, og altså sådan decideret sådan, altså sådan nervøse, og også hvad det egentlig betyder for dem, når der kommer en boganmeldelse. Fordi for os er det bare lidt sådan en, yes, videre næste, ikke? Ja, altså, eller, sådan kan det være forfølelse lidt nogle gange, når man laver de her anmeldelser. Ja. Jeg tror, jeg tænker lidt mere i, at det er faktisk et menneske, der har lagt arbejde i det her. Så kan det godt være, at jeg ikke synes, bogen er god, sådan helt subjektivt. Men jeg har bare lige med mine overvejelser, at der er et eller andet menneske, der virkelig har brugt tid på det. Så når jeg laver en anmeldelse, ikke fordi jeg har været grov nogensinde i min anmeldelse, eller aldrig nogensinde, men jeg tror bare, jeg tænker lidt mere over os, at det her, det er faktisk et menneske, der har lagt noget af sin sjæl ned i nogle bogstaver her, ikke? Jo, præcis. Så det har bare været ret fedt at lytte, fordi de så også er så mega ærlige og fortæller en masse ting, og jeg tænker bare, hvis man er sådan en ung skrivespire, så så de fandme gode lytte til, fordi de er virkelig meget ærlige, altså hvilke udfordringer, så nu har jeg også lyttet lidt til det, hvilke udfordringer der har været, og altså sådan alt fra skrive karakterer til skud til et forlag og spørge om de kan udgive en bog, eller hvad man siger. Hvad kalder man det? Ja, sådan manuskript. Præcis, I må også sige, når vi nu er meget i den her bogverden, og når vi snakker meget med alle forlagene og sådan noget, så er det bare meget sjovt også at få den der lidt bagom. Nu er det jo bare deres oplevelser, men jeg synes, og så tror jeg bare, at sådan, at have dem i ørerne er bare en eller anden form for sådan, præcis, altså det kan være nok i sig selv, at det er sådan, de er bare dem selv, sådan som jeg i hvert fald oplever, at de er, når vi har snakket med dem. Så det var sådan lidt, der var jeg lidt inspireret af, vil sige, på sådan en eller anden måde til at være anmelder. Så har jeg bare været inspireret af sådan folk på Instagram. Altså, jeg synes bare, det er sådan totalt kliché at blive med at sige, men sådan, shit, hvor er det bare et fantastisk fællesskab på mange måder, ikke? Jo. At man kan være væk lige i perioder, hvis man ikke hvis man er travl, eller der er et eller andet personligt, sådan, der gør, at man ikke lige er aktiv. Som vi begge to jo har haft sådan nogle perioder her henover, og sådan, også årsagen til, at vi nok først nu laver bogdistriktet nu her, ikke? Og så kommer man bare tilbage, og så liker folk stadig, de skriver, og det er bare sådan en, præcis, det er ikke sådan en, du har været væk, det er bare sådan en, dejligt at se dig igen, vi elsker det, du laver. Og det, sådan, det har gjort jo også, at jeg i hvert fald aldrig nogensinde overvejer at undskylde for at have været væk. Nej, så kan jeg godt komme med en forklaring, men jeg kommer aldrig til at være sådan, jeg har ikke været aktiv, jeg håber, altså sådan, det er bare sådan en, ja, det var dejligt, så der er bare så mange mega søde mennesker derude. Så det er fedt. Det er dejligt at være tilbage, og det er dejligt at være tilbage med bogdistrikter. Ja, det er faktisk virkelig dejligt. Og jeg tænker faktisk også lige her afslutningsvis, vi måske bare lige sådan kort fortælle om, hvad det her, altså nu er det jo sæson 2, nu siger jeg lige i gåseøjne, fordi det var faktisk ikke meningen, at vi skulle lave sæsoner, men så kom det lidt ud af den blå luft. Jamen også fordi, at så er det nemmere at finde rundt i. Ja, præcis. Og så fordi det er noget andet den her gang. Ja, det er noget andet. Vi kommer nemlig til at have et nyt format. Eller, det kan man nok allerede lidt fornemme nu, kan man sige. Præcis. Ja, vi kommer stadigvæk til at sidde her og fortælle og snakke sammen, men der kommer også til at ske en masse andet. Ja, det er sådan, jeg tror, vi har ændret rammerne en lille smule, ikke? Fordi fra den første sæson, kan vi så kalde den, der havde vi det her med, at der er en udfordring og en anbefaling. Og så meget sådan, så kommer der ligesom de her ting. Og det tror jeg, vi begge to er sådan lidt, det var en rigtig fedt lige måde til at komme i gang og finde ud af, fungerer det her. Og jeg har mange idéer, vi har mange skøre idéer. Så det er meget fedt også bare at kunne gå med de idéer, altså i momentet, og så om det er... Vi lægger nok nogle af dem ned. Fordi der er også nogle, der er meget skøre. Vi starter her, og så er vi bare sådan... Vi kan virkelig komme langt ud af det spor der. Det er lidt ærgerligt nogle gange, men det er også sjovt. Men og så er der mange ord i os, så det er også bare for os, at det er også bare en... Men vi vil gerne høre jo, hvad I så tænker. Altså sådan, er der et eller andet, I synes, der kunne være nice, hvilket jo også giver friheden til. Ja, præcis. Altså om vi kan også lave nogle weekendsvlog her på kanalen, hvor vi bare læser. Vi kan også lave noget, hvor vi tager ud og bogshopper. Altså sådan, sådan udfordringer til hinanden kan det også være. Og der kommer nok også til, eller det gør der, det kan vi nok allerede sige, sådan, at der kommer også til at være noget, hvor vi snakker med nogle andre. Der er med i afsnittet, men jeg vil ikke lige afsløre noget, men sådan, det kommer også til at være. Altså det er ikke fordi, det handler stadigvæk, nu er det handlet meget om os. Så det er vi jo. Det er ikke meningen. Nej, det handler lidt om os, og sådan vores og livet og sådan noget, men nu er det også fordi, der er gået så lang tid, ikke? Så, men selvfølgelig kommer det til at handle om bøger. Præcis. Sådan, altså læsning, litteratur. Det er ikke sådan, det bliver bare ikke på samme måde sådan et
et tema. Det kan godt være, det kommer der nok lidt naturligt, når vi snakker om det. Ja, det gør der sikkert nok. Men vi kommer ikke til at sige sådan, i dag skal vi hellere fantasy. Eller sådan på samme måde. Nej, præcis. Fordi før var det jo sådan, altså det er jo lidt et show, vi kalder et talkshow. Altså sådan, det sagde vi jo allerførst i første video. Og det kommer det ikke sådan til at være. Det kommer bare til at være mere nede på jorden, og så med alle vores skøg der. Ja. Tænker vi ikke det? Jo. Kan du også mærke, at jeg sidder sådan? Ja, man sidder lige sådan. Det er bare sådan, det bobler herinde med sådan idéer, hvor det er sådan, det kunne også, nej, det kunne også. Nej, det er det. Ja. Altså, jeg ved jo, at vi skal lave et helt afsnit om dinosaurer. Det er jo fastlagt. Ja, dinosaur-bøger. Er der lige mange af dem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 har jeg. Ja. Er det mange? Nej. Ja. Nej, altså Julie kan jo finde på at bare sidde og kigge sådan en faktabog om dinosaurer, og så bare sidde og prøve at udtale navnene på dinosaurerne. Prøve at udtale excuse you, altså se her, den her er godt. Det er jo, den er nødt til at anbefale, når vi snakker om det. En dinosaur om dagen, det er simpelthen 365 dinosaurer, som man bare sådan hver dag kan læse om en ny dinosaur. Ja. Skal jeg finde dagens dinosaur? Ej, jeg gør det. Ja, finder de. Hvad dato er det i dag? Jeg ved godt, 25. marts. Det finder bare lige sådan gætter. Det er nok den 25. Jeg kigger lige på det. Det kunne det godt være. Ja, det er simpelthen genialt. Jeg er altså sådan, ja. 25. marts. Nå, er du klar? Det er ikke lige en, jeg kender umiddelbart. En Velocisaurus. Selvom Velocisaurus var lav, tætbygget og det mindste medlem af sin art, det er lidt ligesom mig, havde den lange ben og kunne løbe meget hurtigt. Dens robuste tredje tog den tredje tog indikerer, at den brugte meget af sit liv på at løbe, så den fik et navn, der betyder hurtig øgle. Udover at jage små patdyr, har den også brugt sin fart til at undslippe de større theropoder i dens nabolag. Den er fra den sene kridttid. Kødædende, 1,2 meter lang, vejer 10 kilo og kommer fra Sydamerika. Nå, nej. Ja. Det er sådan lidt vise. Ja, det skal jeg. Ja. Det er den her. Altså var det den øverste? Ja, den der her. Med fjer på og sådan noget. Ja. Det var dagens dinosaurer. Ja. Men er det ikke sjovt? Altså sådan, jeg synes, jeg er fan. Ja. Jeg fik sat byttemærke på, da jeg købte dem, fordi jeg er sådan, det er til en gave. Nej. Det skulle sgu da stå med det. Jamen, det har jeg været gjort siden. Det var i min spæde start af at købe dinosaurbøger bare sådan. Ja. Er den til gave? Ja. Og vi skal også lige huske at sige. Nej, så ikke du sagt det. Jeg siger nu her. Jeg ved godt, at vi er tætte, men så tæt er altså jeg kan ikke gætte, hvad det er. Altså sådan, hvor tit vi kommer ud. Nå nej. Det er ikke, altså før der var det jo hver torsdag, tror jeg. Ja. Det kommer det ikke til at være. Nogle gange kan det gå kort tid mellem møde kommer noget, nogle gange kan det gå længere tid. Ja. Det er også bare en måde for os at være mere sådan, rent faktisk kunne lave det ordentligt, så det ikke bliver noget, vi skal stresse over. Fordi vi har begge to travlt nogle gange, ikke? Præcis. Ja, men der kommer også til at være, så kommer der til at være nogle read-alongs, der for eksempel kommer til at være også inde på Bogdistriktets kanal, og så der kommer til at være aktivitet jo. Ja, lige præcis. Er det ikke måske, vi skal til at runde af, fordi altså, det tror jeg skal kaffen er kold. Og Albert skal have mad, og kaffen er kold, mine er tomt, der har været længe. Og jeg vil egentlig også, måske skal vi også snart have noget mad. Ej, klokken 5, vi jo ikke, altså, nej, det skal vi ikke. Vi har spist en kartoffelmad, det er fint. 2. 3. Jeg tror, vi skal stoppe nu. Okay, ja. Nej, du er bare så må man bare sådan. Stop nu. Ja, stop. Ja. Og så Albert, han gav op, han har lagt sig dernede. Tænk, hvis det ikke filmer mere igen. Jamen, det gør den, for jeg har lige kigget jo. Nå, det er godt. Eller det, jeg ved det jo ikke lige nu. Nå, nej, men det er du over med dinosauren. Nå, med den, så synes jeg, vi skal ikke skåle, når vi slutter, skal vi? Nå ja. Okay, skal vi lige lave sådan en baglæns-scene? Er du klar? Ja. Nej, den skal jo lige ramme. Nå. Ja, er du klar? Okay, det, så klikker den jo. Jamen, vi skal bare holde den ind til hinanden, og så er vi sådan... Farvel! Til besøg! Bare Sims. Ja, det. Altså, der kan man også godt mærke jo, at vi jo... Med at vi lige har ventet. Så lidt mere kvalitet. Ja. Kvalitet, det blev afslutningsordet. Og tak. Jeg lige kom i tanke om, at vi ikke har lavet en dyt på vores flytteblok. Så hvad er vi i gang? Vi er færdige. Det her. Det må også bare lige. Hej. Hej. Men hvornår laver vi en roomtour?
Hej. Hej. Hvad er det der for en leg? Sådan. Kan du se noget by? Det er jo lave trullevideo. Shit. Fuck. 1, 2, 3. Åh nej. Jeg skulle have alt det her. Jeg overvejede virkelig, at man lige skulle have en sav. Men jeg venter. Jeg har en sav. Ja, jeg har også en sav. Jeg har 4 sav, men jeg... En anden sav. Nå, en rundsav. Nej. Ja, den skal også have. Kan du se noget ud af bagspejlet, hvis du kigger der? Nej, ikke umiddelbart. Det er bagspejlet der, ikke? Nå ja. Vent lidt. Pinligt, hvis jeg nærmest bare har... Som sådan en alkoholiker bare har... billedet. Så. Skal bare lige have en glas. Ja, right. Det er der ikke noget ud. Altså, udover bamser, så skal vi have... Nå ja, en reol. Så vil fanden vi dumme med. Så står vi ved tallerkenen. Ja, hvorfor gør vi egentlig det? Sådan her skal en pasta jo ikke bruge. Ja, Nå! Mamma Mia.